Hvor er kameraet, når man har brug for det? Jeg er i gang med at filme det. Nej. Det bliver happy slapping, jeg filmer det! Jeg filmer det! Det er happy slapping! Hey, jeg er skyldig! Også mig! Og ikke nok med det, Michael. Jeg har filmet det. Ja, det er dig. Jeg har filmet det. Det er sgu okay. Jeg har ikke Facebook, så det går nok. Så jeg er fuldstændig ligeglad. Ja, det er der så mange andre, der har. Jeg har noget grine af, når jeg kommer. Yep. Prøv lidt sne i håret. Hvem har der været sund? Thomas Stockholm, det er den der. Kom nævn. Hvor blev du af, du skulle tage på? Og her ser vi så vores smukke stadion. Klædt i de vinterhvide farver. Ja, det tror jeg sgu gerne på. Det var det, Stig. Jeg kunne ikke have været glad for, at hun ikke var Det er godt, at hun kan varme dig. Ja, det er faktisk meget rart. Jeg står på lortet nu. Det gælder godt, når du kunne.